Hvordan kommer man med i Main Hobby Channel konvojkørsel? Man går ind på mainhobbychannel.dk. Scroller man lige ned, så kommer der en knap her, der hedder Download Convoy Tool. Den klikker man på. Der går lidt tid. Så downloader den konvojværktøjet. Sådan. Den åbner man. Det er en zip-fil. Så den ser sådan her ud. Så skal man køre den her exe-fil. Den dobbeltklikker man på. For mig her, der kommer den og siger, at det kan den ikke, for jeg har allerede installeret værktøjet. Så det kan jeg ikke. Når man har det værktøjet installeret, så kan man trykke på sin Windows-knap. Så kan man skrive MHC ETS2. Så får jeg den her MHC ETS2 Convoy Sync Tool. Så kan jeg klikke på Open File Location. Så får jeg at vide, at den ligger allerede inde i min startmenu her. Så kan jeg tage den her genvej, og så kan jeg kopiere den eller flytte den ud på skrivebordet. Jeg kan lige, hvis jeg højreklikker og vælger kopiere eller copy, så kan jeg højreklikke herude og sige paste eller insert. Så laver den en ny genvej til konvojtoolet her. Nu kan jeg dobbeltklikke på konvojtool. Sådan. Så starter den selve konvojtoolet. Oppe i toppen, der skal man vælge sin modfolder. For mig, der ligger den inde i, hvad hedder det, denne computer, dokumenter, Euro Truck Simulator 2, og så hedder den mod herinde. Så trykker jeg op på select, så er det angivet her. Min ETS2 executable, hvordan finder man, hvor den her fil, der starter Euro Truck Simulator, den ligger hen? Hvordan lokaliserer man den? Det gør man ved at åbne Steam. Højreklik på Steam. Vælg egenskaber eller properties, og vælg lokal filer, og så tryk på den her gennemse eller browse. Sådan. Her er alle de lokale filer. Nu kan jeg vælge den her bin folder, og jeg vælger win x64. Så ligger programmet herinde i. Så klikker jeg her på stien, højreklikker og vælger kopier. Så går jeg tilbage til konvojtoolet og trykker på select file. Nede i bunden hernede, der trykker jeg lige paste en gang, og siger åben. Så har jeg ETS2.exe, eller Eurotrucks2.exe-filen her, den dobbeltklikker jeg lige på. Så er den også valgt. Nu trykker jeg på Synchronize and Launch. Så vil den lukke programmet her bagved, og downloade alle filerne. Det tager lang tid. Så vil den lukke programmet, og så kommer den her pop-up op, hvor du skal vælge at starte Eurotruck Simulator. Og det kan jeg så bare klikke OK til. Så starter den Eurotruck Simulator. Sådan. Nu kan du vælge at fortsætte spillet, og så gå ind i konvojbrowseren og finde Main Hobby Channel konvojen og join den. Hvis du nu ikke har den samme mission som jeg har, eller vi har downgraded i en periode, hvor alle mods ikke virker, eller et eller andet, hvor vi er på en anden mission, hvordan ændrer du så dit spil til en anden mission? Lige nu er det 1.45, vi skal køre. Det gør du ved at åbne Steam, højreklik på Euro Truck Simulator og vælg egenskaber eller properties, vælg beta, og så vælger du i beta her, der vælger du version 1.45 temporary. Sådan. Når du lukker her, så begynder den at opdatere din Euro Truck Simulator. Når den er færdig med det, så kan du join konvojen. Det er selvfølgelig ikke altid, vi spiller 1.45. Samtidig spiller vi den nyeste version, det bliver 1.46. Nu er ProMods kommet til 1.46, så det vil vi jo opdatere efterhånden, som alle mods virker dertil. Men det er sådan, man gør det. Nu kan du komme med i konvojen. Så hver gang du skal starte din Euro Truck nu, så starter du ikke Euro Truck ind for Steam. Så bruger du din genvej, vi lige har lavet herude. Dobbeltklikker på konvojtoolet. Og trykker Synchronize and Launch. Og trykker OK. Så det er måden, du starter Euro Truck Simulator på fremover. Held og lykke med det. Vi ses i konvojen online. Hej hej. Oh. Upsen. I hvert fald en med berømt vinedistrikt her, for de reklamerer godt nok meget med det. Jo så. Fordi at jeg kan køre... Åh, oh, kæft, han lå på hovedet. What? Altså, er vi under tidspres, jo? Er vi det? For satan, det kan starte det hegn der. Den kom jo nok lidt pludselig. Ja, vej, vej. Venstre side. Galt, det ser vi. Fra det her.
Please hit the like button, or the night trucker will come and run you over at midnight. Ha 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 ha.